Uby Kultur- og Forsamlingshus har de perfekte rammer til et hvert arrangement. Vi har lokaler til store fester, mindre fester samt møder og konferencer. Alle vores råvarer og vine er håndplukket, så vi kan tilbyde lækre, friske og sunde menuer af høj kvalitet, uanset om det er til fester, møder eller den daglige frokost i din kantine. Alt sammen bliver det præsenteret med et smil og kærlighed til den gode madoplevelse. Læs mere om mulighederne for kantineordning, mad ud af huset og arrangementer i huset for store og små på vores hjemmeside.